Hos Systematic der søger vi lige nu skarpe Java-udviklere til vores projekter hos vores kunder i København. Hos Systematic der sætter vi fagligheden i højsædet. Vi er ikke bedre end de medarbejdere, vi sender ud på projekterne, så det er vigtigt for os, at de er skarpe og de er motiverede. Det gør vi noget ud af ved i hverdagen at have en dialog med vores medarbejdere om, hvad det er for projekter og roller, de synes kunne være spændende og udfordrende, og hvad vi dermed sammen med dem skal sigte mod fremadrettet. Som chef for Consulting Unit, så er det min opgave at sørge for at levere nærværende ledelse, også til de her kollegerne, som er ude hos kunderne i hverdagen. Og derfor så er det vigtigt, at du har en faglighed, en nysgerrighed og frem for alt en ambition om at hjælpe vores kunder som udvikler hos Systematic. Jeg er på nogle virkelig spændende kundeprojekter, for eksempel her hos politiet. Det er meget udfordrende og kræver, at vi i vores team sammen udnytter vores fælles erfaringer, idéer og faglig viden til at løse kundens behov og problemer. Vi gør alt for at sætte os ind i kundens forretningsdomæne. Det gør, at vi kommer til at sidde rigtig tæt på kunden, og nogle gange så føler vi os nærmest som kolleger. Når vi laver software, så er det super vigtigt, at vi gør det komplekse, så simpelt, at selv min mor hun nærmest kan forstå det. Det gør, at vi lykkes med vores projekter, og det hele går op i en højere enhed. Hos Systematic der har vi en uformel stemning, hvor vi arbejder med værdier og sammenhold. For eksempel samler vi alle til nogle faglige fredage, hvor vi networker, hvor vi koordinerer og hvor vi erfaringsudveksler. Og det gør, at vi kan skabe de netværk og den sammenhæng, som gør, at vi kan trække på hinanden i hverdagen ude hos vores kunder. Jeg har været ansat i Systematic i cirka 1,5 år. Systematic forventer en høj grad af faglighed fra min side. For eksempel så strukturerer vi vores kode, så den er nem at overskue og teste. Det gør, at vi får en langt højere produktkvalitet, som jeg er rigtig stolt af. Samtidig så slipper vi for at bruge tid på at rette uforudsete fejl, og vi kan langt bedre planlægge vores arbejde. Jobfinder og Capax hjælper også med at finde de rigtige kolleger til de her stillinger. Hvis du er interesseret, så klik på linket, og hvis du har de rigtige kvalifikationer, så vil du blive kontaktet. Vi håber at høre fra dig.